Hej, Jyske Bank. Det er jo helt fantastisk. Vi er tilbage igen inden for en Jyske Bank på Gamle Kongevej. Ikke fordi, at det behøver at være jer, men jeg holder fantastisk herinde. Det håber jeg da også, I synes, nu når det er Halloween. Jeg synes ikke, at det kan være rigtigt, at jeg som en lille kunde i Jyske Bank skal kæmpe på den måde for at få jeres opmærksomhed. Når jeg nu skriver, at I laver bedrageri, så laver I bedrageri. Og hvis I ikke laver bedrageri, så fører der en sag mod mig for bagvaskelse. I kan bare ringe til politiet. Men det må I selv om, hvis I ikke gør det. Jeg kan jo ikke gøre mod noget ved, altså at staten dækker over Jyske Bank. Sådan er det. Men jeg synes, det er forkert. Og jeg har også haft fat i statsministeriet. Jeg har skrevet til statsminister Mette Frederiksen, at jeg synes, hun skal holde op med at dække over Jyske Bank. Men hvis Jyske Bank ikke har lavet bedrageri, hvad kalder jeg så det her? Og hvorfor svarer jeg mig ikke? Min navn det er Carsten, og jeg har et telefonnummer på 22 22 77 13. Og jeg synes faktisk, I skal tage og ringe til mig. Men hvis I ikke ved det, så kan I jo lade være. Så bliver det her bare ved. Og jeg bliver ved med at lave opslag. Og noget helt andet, så skriver min bog. Min bog om kriminalitet og korruption i Danmark. For det ved vi jo godt, det findes. Og vi ved også godt, hvad for nogle dommer og hvem der er med i det her. Men jeg er altså i gang med at skrive ud til de medvirkende. Og jeg har skrevet til Rødsten-advokater. Jeg har skrevet til statsministeriet. Jeg har også skrevet til Jyske Banks direktion. Jeg har skrevet til Lund Elmer Sande advokater. Og jeg har tilbudt dem alle sammen at medvirke i min bog, ved at de kan give det, deres, de kan deltage i et interview. Og hvis I ikke ved det, så er det jeres problem. Det skal ikke være sådan, at jeg skriver min bog om jeres kriminalitet og hvordan korruptionen fungerer i Danmark. Så skal det ikke være sådan, at I siger, at I har aldrig fået tilbud om at medvirke. Det har I. Og I kan bare ringe til mig 22 22 77 13. Kan I have det godt?